Hej, det er Bent Nielsen fra Rideged. Jeg vil gerne præsentere vores nyeste minipresmaskine, RP219. RP219 er en inline-maskine. Den har 19 kN prestryk. Det gør, at vi er i stand til at presse i rustfrit op til Ø35 mm og i Alupex op til Ø40 mm. Selve maskinen, inklusiv batteri, vejer mindre end 2 kg. Skifter bakker foregår nemt og simpelt. Presbakker i dag har vi et sortiment blandt andet M-pres, U-pres og V-pres. Når man bruger maskinen, har den en gennemsnitlig prestid på omkring 3 sekunder. Maskinen har et indbygget overvågningssystem. Det, der hedder et prestjek, udmønter sig i, at her på displayet bliver der vist, hvor mange kilonewton presmaskinen har lavet for jer, sådan så at presset altid er sikkert. Fordi maskinen har et indbygget overvågningssystem, prestjekket, har vi ikke et tidshorisont på, hvornår maskinen skal serviceres. Vi har sat et tal på i stedet for, som hedder 32.000 pres. Informationerne omkring, hvornår den skal have service, vises også her i displayet. Desuden har vi indbygget en Bluetooth-funktion, så at man kan downloade en app, som hedder Rideged Link, hvor at man kan gå ind på sin maskine, og så får man informationer om nøjagtigt det samme, hvor mange pres der er tilbage, og hvornår det er tid til service, nærmeste serviceværksted og eventuelle videoer. Det er både til telefoner og til tablets, man har den mulighed. Selve maskinen kommer i en opbevaringskasse, der medfølger et batteri, og der medfølger en lader. Desuden er der plads til forskellige presbakker og indsatse.